Hej og velkommen til. I dag er det torsdag, selvom den video nok først kommer ud lørdag, kan forestille mig. Og det er der er nye challenges, simpelthen. Så dem skal vi ind og kigge på. Jeg glemmer altid, hvor de er henne. De her. Ja, jeg glemmer det hver eneste gang, jeg ved ikke hvorfor. Okay. Chesty Frenzy Farm. Den virker fin. Det, altså det er ikke et sted, sådan, hvorfor er det ikke på mappet? Nå, er det frenzy? Jeg sidder sikkert pleasant. Frenzy? Ja, jeg er lige så op næsten. Ja, så det er skide godt. Okay, det er ikke så galt. Den er udmærket. Kills is all, der lander 1000 mennesker hele tiden, så det er også pisse nemt. Boat compete at boat time trial at motor boat mayhem. Det er det hernede, eller hvad? Ja. Okay, det burde heller ikke være det sværeste. Skal man have en bil? Kør med en bil fra retail til pladsen inden for 20 minutter, 4 minutter. Altså, det virker jo ikke svært som sådan. Problemet er bare, får man lov til at køre hele den vej, uden at blive spottet? Skal man i hvert fald have en Lambo, så man kører væk fra folk? Ja. Det går en lidt tricky. Også lidt interessant. Woody Holly, der skal man bare smadre nogle hække, nemt nok. Deal damage, mens man er inde i det i vehicle, så der skal man faktisk være to. Nej, man kan også sætte op på førersiden. Så er der så igen, hvor det så med fire player, sådan, altså den foreslår, at man skal være fire. Hvor man så får med party assist, hvor det er 10.000 damage, så det er lige en del, men den tæller jeg ikke med som sådan. Det de her, jeg tæller som challenges, det er sådan ekstra. Selvom det faktisk er, ja, jeg tror, at den tæller jeg med som ekstra. Den når vi nok ikke befærdig med i dag, men ja. Lad os bare komme i gang. Husk ikke at smadre den, som jeg lige tænkte, det skulle da egentlig gøre, det skal ikke. Jeg får plejet til at smadre den der herovre, fordi den er på sådan en trætting. Ja, nemlig. Angist. Dårlig. Nej, det skal du gøre. Åh, der var to lige pludselig. Nej, jeg er tre så. Han fuck, der var lige pludselig mange, mand. What? Det er der ingen opgave, der. Det var bare en lille fest, så var lige pludselig en meget stor fest. En fest. En rigtig fest. Er det den sidste, jeg manglede? Ja, det var det. Jeg må lige. Så må vi lige finde nogle flere. Der er nok en dernede, for der er ikke lukket. Han skal ikke med. No, næ, farvel. Ej, det er ked af. Man kan ikke høre den. Kan vi slukke radioen? Sådan, nu kan du. Jeg kan ikke høre den. Prøv at stoppe med at danse og danse igen. Han. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke høre den. Nå, det kan jeg. Ej, okay, det kan jeg ikke. Er det... Er den blevet copyrightet? Det håber jeg ikke. Hvor skal jeg hen? Den er vej. Hvad for en skal jeg tage først? Hvad? Oh my god, den anden bivet. Jeg tror, jeg skal den anden vej. Ej, det er fint nok. Jeg skal så lidt over det hele. Jamen, det er måske ikke lige vejen frem, det der. Der er folk lige foran. Kommer den der? Ja, Okay, kommer den ikke. Så er der en bag. Den sidste. Oh nej. Boost! Fuck! Fuck, jeg fik den ikke! What, det gør jeg? What? Okay, ja, der kan ikke noget liv nu. Der er en myg inden mig. Det er dårlig timing. Hvem skal den her? Nå, okay. Her. Jeg forstår simpelthen ikke det her. Hvor de vil have, jeg skal hen. Død. Han cracker mig. Oj, han... Fuck, det var hans... Ej, det var heldigt. Ej. Den er... Kan du høre musikken på den der, Isco? Ja. Men det var for, han ikke har det til. Oh my god, sådan simpelthen... Hvad fanden er det for noget? Ej, det er træls. Det er fucking vildt. Ej, det er et dårligt stil. Jeg sidder her en kæmpe fest nu. Nej, det har jeg ikke. Nej, det har jeg ikke. Det er din Isco. Jamen, jeg lander slet ikke der. Jeg lander aldrig hjælper billigt. Det er simpelthen dårligt at lande der. Ej, hvor er jeg dårlig. Sådan. Ej, ham der er helt okay. Nok en her. Stop, lidt tur. Det er lidt akkad. Åh, oh, fuck, så er der flere. Ja, der ligger en. Ja, jamen, der var. Wait the fuck? Jeg mener, kædder. Men jeg troede, han gik forbi mig. Han gjorde han ikke. Min nage. Ja, han har skjold. This feels so sad. Ja, det kan jeg så høre. Det er jo godt her. Ja, jamen det er bare, det er moden, den lyden på den her, der er muted. Død? Nej, der er en mere. Ham kunne jeg godt lige bruge. Men jeg har ikke nogen shotgun, det har jeg en. Der er en charge, han død. Puh.
Det var små tæt på, det der. Jeg mangler stadig et enkelt kill. Okay, så må vi lige... Jeg skal bare lige blive her, der kommer hisse nogen. Ja, det er også det. Double revive. Wait. Wait. Det kan man ikke, eller hvad? Der er kun en, der kan vippe ud af gangen. Nå, okay. Han er under mig. Genie? Ja. Men hvor er han? Han er ramt på lidt skjold, Isko. Han spænding kommer. Han har en driver. Det er lidt heldigt. Wait. Hvor kan han se mig der? I skal få det op nogen. Der er stadig en inde i den lave op, eller ikke? Nej, jeg tror, de hopper ud. Han skal lige førses. Sådan der. Så har I sgu sin kill. Sådan. Han er cracked. Fuck, jeg kan skud. Han er ikke mere skjold. Jeg har 22 skud tilbage. Ja, jeg havde skud reload. Det er over lige sko. Ja. Sådan. Ja, ja, ja. Åh, I sko. Ui. I sko the big clutch. De er ramt 60 begge to. Og i dag mere, Mads Frank. Ja, der står bare to. Der en, der det... Var det en anden, jeg var med? Okay. Okay, så er der jeg tager med, jeg tester. Jeg tager en taxa. Du kører. Det, og så er det sådan en timer på Vantage. Kan vi bare afsted? Skal vi overholde færdighedsdagen også, så? Vi finder ud af, at man kan tanke bilen i flere personer samtidig. Ja, det går voldt hurtigt. Der er en guld XP coin kørende! What? Det må vi lige huske. Og der? Den får jeg lige her. Joink! 15.000 XP igen. Den får vi lige på det her. Jo, lån fuel! Hej, kørende. Hej. Så er vi... Jeg skal lige have den til at registrere her. Sådan. Og U-turn. Så vi finder loot. Der kommer en bil mere. Kommer endnu en. Der er masser. Ja, jeg må lige tage det kort, Isko. Ja. Ja. Hallo. Han er hvid. De er jo crazy, mand. Bare lige gøre noget damage i en bil, så tænker jeg mig lige over på... Bare lige ramme den der en gang. Åh, den der. Åh, den. Han har en sniper. Crazy bitch. De er altså hvide, dem her. Han er ikke... Og han er blevet ved. Næ. Nå, der er to der. To af dem andre kvalitetsbord. Ja, nice. Puh. Og Isko, den ligger der. Der er en bil i sprang. En af dem er virkelig ude. Jeg er på vej. Jeg kan da ikke nogen biler på vejen, så er nødt til at løbe hele vejen. Jeg prøver at stinker. Det er fake. Jeg rammer ikke jer nemlig. Han er død. Nice. Nok en. Hvorhen er de henne? Han er... Ja, de ligger ud i stormen. Eller har det lov? Jeg er nok død, så. What the? Hvad så? Det er lort, det her. Åh, oh, nej. Ja, nice. Jeg skal faktisk kille det hurtigt. Oh, det er perfekt. Au. Der får en af de derovre også. Han er kridt ud, ham der okay. Var herovre. Prøv at se lige. Åh, jeg fik perfekt lige det her. Der kommer to på den anden side. Jeg prøver at hitboxen på den her, den er åndssvag. Ja. Det er helt vildt, som, der skal ingenting til, for man bliver ramt. Og to mere, så er det godt. Okay, jeg fik to af dem. Nå. Færdig. Au. Åh shit, det er Olof Meister. Nå. Der er en bil, der sprang, går jeg. Han er meget vild. Nå. Åh, her. En guldæg. Nå, det er det. Okay, lå der bare meget sent ind. Det vil jeg gerne have. Bag til fighten, Isko. Vi skal ikke være sådan. Jeg har chalk flashes. Isko! Åh, ja. Wait, hvorfor virker den ikke? Hallo, jamen kom nu bare, giv mig det. Wait, har I fået den her? Ja. Yeah. Skal man være i en bil for at tage den, eller hvad? Prøv lige at... Ja, skal man. Okay. Sådan. Ramte nogle 40. Cracked en. Knocked en. Den anden er cracked. Han er knocked. Nice. Jeg har ramt 40 skjold. En op under træet. Ramt 40 skjold igen. Og prøv! Ej, jeg har ikke lidt skud med shotgun. Åh, den blev stoppet med tændet. Oh my god. Det er I sgu ikke. Så I sgu... Jamen det... Så er det svært at få chest. Kigger ham her.
Fucking hell. What? Hitboxen på biler. Hanne. Jeg skal nu heroppe, hvor den kommer. En chest. Sådan. Skal bare lande der 6 gange mere. Ja. Så slipper vi for at lande en chest. Det er faktisk rigtigt. Det går de sgu. Bare ved med at dø. Stop. Der er ingen isko. Hans. En der landede i mit lille gamle. Du fik ikke kisten. Han fik ikke kisten. Jeg nåede at redde ham. Eller redde dig isko. Ja. Og så lige bygge op og tage den der. Jeg er død. Kommer. Om han var deroppe. Ja, der er en inde i marken med 1 HP nu. Det er ikke ham der. Han er måske for skjold. Han samlede skjold op i hvert fald. Og måske ham der så. Og den lige rebootet. What the fuck? Det er selvfølgelig lidt af heldet. Ja, der er jeg lidt fugt her. Ring match. Jeg ved ikke, hvordan jeg kan få den. Jeg er der kommer en over til mig nu. Der er 7 hoveder mere. Jeg tror, jeg fik dem alle sammen. Der er en inden for mig. Kraken er sådan out. En, han er helt ud. Spis ham af. Jeg tror ikke, hvor mange der kan nå. Han kan ikke skud. Nej, der er ikke flere skud i. Jeg håber, de fik så hitboxen. Ja, det kunne også lækkert. Hitboxen? Ja, de er lidt store nogle gange i forhold til bilen. Ja. Bilen behøver ikke at være i nærheden af, der skal ja. Nå, på den måde. Ja, jeg tror mest, at man skulle skyde på den. Nå, nej. Det har jeg ikke lagt mærke til. Nej. Og de nakker dig. Og kør. Og der er en exp... Ja, du... Har du ikke fået den? Nej, nu der vi kørt forbi. Hvorfor? Ja, man skal være i bilen. Den lige der. Ja, du har fået den. Ja. Undskyld, jeg smadrer lige din rode. Du skal ikke smadre min rode, altså. Undskyld. Den lille pink bil her, så... Kom, for fanden. Ja. Jamen, din side er pæn, bare rundt. Nej, det er den ikke. Nevermind. Vi gamler lige, børn. Okay. Skal en billig pleje at være? Prøv at sætte. Okay. Welcome, okay. Welcome back. Ja, tak. Welcome alive, skulle jeg sige. Men jeg er nødt til at følge vejen. Der er en anden bil. Åh, en anden bil. Han har en FG, hva'? Oh my god. Er det under kontrol? Han sprang til luften, tror jeg. Wait, da han kører. Han er ramt. Wait, hvor er han henne? Nej. Og det er en anden en. Undskyld. Altså, jeg får være skubbet rundt, og det er lige så meget jeres. Wait! Nej! Nå, men han er hernede i bilen. Jamen, det var planlagt jo. What the fuck sker der? Vi har brug for en damage i bilen. Jeg tror, det tæller på dem, at det er sådan nok. Er Kønnedon med hans kæreste? Ja, nej, der var 2, tror jeg. Jeg har bare lige hoppet ind. Der var 3, kan jeg fortælle dig. 3? Ah, okay. Men det, den ene hvid, i hvert fald. Nok den ene. Åh, jeg har ikke flere af jer skud. Nok den anden. Au, der er en til ude i zonen. Oh my god. Ja. Oh my god, de er fuldt liv selvfølgelig. Jeg har ellers slået ham der. Oh fuck, oh my god. Au, au. Så stop for med at dø. Nice. Du må lige en charge. Så jeg fik ikke shotgun. Færdig den charge der. Fuck. Jeg låner lige din shotgun skud, det håber du okay. Egentlig ikke, nej.
Whiplash, det er sådan... Det er en båd, ja. Båd, en båd, det er en bil, det er bil, ja. Ja, jeg bare synes, det er båd. Ja. It's that båd. No. Oh, jeg fik chok, mand. Jeg kan høre det fucking højt herovre, mand. Over 25.000 XP, der man gøre det, eller hvad? Det tror jeg ikke. Gør man? Åh, oh, nej! Hvad? Jeg kom til at spise. Ah. Det skal godt være. Wait. Oh, joink! Det er jeg hedder, mate. Det var ikke meningen, men... Du netop have et launch, for der er sådan en lama, what the fuck? Hvorfor er den ikke blevet siddet? Den er mærkelig. Nej, den er godt. Det tror jeg, du er ret i. Men... Der er så meget ude i åbne, det står ikke, hvordan den kan blive taget. Oh my god. Den er jo crazy, den der. Det går du har en masse chokfisk. Åh, den er mange... fiskestænger. Holy shit. Det må da gå ind i halsen, sådan til... til at se der. Hvor de to andre så han? Det ved jeg ikke. Vi skal lige finde dem der først. Jo, men de kan se os lige nu. Bare lige... Gider de stoppe med at bruge dem der? Nok den ene derovre. Først. Bare stig afsted. Ramt 100. Hun har ramt 19, hun er død. Nice. Ja, jeg dør. Ja, yeah, oh fuck. Jeg er også nu. Det er det. Den her nede. Ja. Yeah. Begge to gutter. Altså oppe på det byggeri. Den ene bygger op endnu. Og den anden er på det samme niveau som dig. Hvor er det, jeg skal blive med lige med? Den der er vand. Ja. Det er nok højst, der er sådan lidt der. Han lige peak lidt derovre. Fuck. Det er nu heldigt, du ikke lige rammer. Yep. Jeg er næsten bare nødt til at prøve at tænke dem, som kan, hvis de prøver at hive op. Ja, de har... Okay, okay. Nice. Puha. Jeg bare prøve at komme lidt ned, yes. Bare ned lige andre. Jeg tror, han sidder og bruger chok-chok. Ja. Bloom. Jamen, han virker ikke til at være helt god, ham den sorte der. Jeg skal ikke have den launch der. Bloom! Jeg tror ikke, de har særlig mange mats. Nej, måske ikke. Abi, ja. Godt! Oha! Ja, det var lidt farligt der til sidst. Ja, lidt. Den der launch, den er centralt at spille mod, den er ikke stalk-fan af, det er jeg sgu ikke. Huh! That was close. Ja, yeah, så kan er vi også klar til nu, at stoppe. Nu må I sgu gerne gå i seng. Ja, det må vi. Og så er vi alle glade nu. Det var sådan lidt i sprog. Skulle det være en anden gang. Ja.